aften og velkommen til den 11. time. Vi starter aftens udsendelse, hvor vi plejer at slutte, fordi det er altid sådan, at når vi har haft en gæst her i programmet, så er det dig, Morten Søkilde, som... ja, du er jo digter og billedkunstner, men... Ja, men jeg har jo også fået et godt fritidsjob, for jeg kan jo få lov at se mig og komme til at se en masse ting, som jeg aldrig har set før. Ja. Og da jeg kørte Bjarke hjem sidst... Ja, det er jo nemlig det, fordi du er jo chauffør for de gæster, der er her i programmet. Ja. Og sidste gang vi sendte, der havde vi arkitekten Bjarke Ingels som gæst. Og ham kørte du tilbage til hans tegnestue. Det gjorde jeg, ja. Og hvad opdagede du så? Det var et sted, jeg ikke havde været før. Og da jeg kom op, der var det et stort, lyst, dybt rum. Fyldt med aktivitet af modeller og alverdens projekter. Og det gjorde et stort indtryk på mig, fordi det var et rart sted at være. Og jeg kunne se, der gik mennesker rundt og arbejdede med i et roligt tempo, også på den tid af aften der. Der er blandt andet 250.000 Lego-klodser, og det var det, der slog mig, at Bjarke Ingels er jo en arkitekt, som bygger store projekter over hele verden, men dybest set sidder han og leger med Lego, som ja. Små børn gør. Ja, noget vi alle kan forholde os til. Så da du fortalte mig det, så tænkte jeg, at det ærgede mig, at vi ikke havde haft det med i programmet. Ja. Men det behøver vi ikke at fortryde, fordi i aften, der gør vi det så. Og jeg ved, at du interesserer dig meget for miniatyrverdener. Ja, jeg synes, det er spændende med en lille lukket virkelighed, jeg kan overskue, eller man kan se. Så man kan sige, at i aftens program, der handler det om de her små legomænd og de huse, som de skal bo i. Vi starter simpelthen aftens udsendelse et helt andet sted, helt nede på gulvet. Hej. Velkommen. Dags. Hej. Tak for sidst. Lige måde. Bjarke Ingels, da du var 5-6 år gammel, hvad var det så, du interesserede dig mest for? Jeg interesserede mig mest for at tegne. Selv at tegne, og så at læse tegneserier. Hvad tegnede du? Jamen altså forskelligt. Altså en hel del krig, må jeg tilstå. Våben var blevet mig forbudt, så jeg måtte ligesom tegne mig til det, jeg ikke kunne få i virkeligheden. Og så tegnede jeg sådan en masse James Bond-villager, altså sådan huse med sådan en undersøisk havn, hvor du kunne sejle ind, som en slags garage i kælderen, og sådan nogle vægge, der kunne roteres, så der var sådan en hemmelig rum bagved. Så du tegnede James Bond-huse? James Bond-villager, simpelthen. Ja. Altså, typisk er det faktisk skurken i James Bond, som har sådan et hæftigt hus med hemmelige gange. Som har det fedeste hus. Ja, præcis. Ja. Hvad lavede du med, Morten, da du var lille? Jeg har tegnet også. Jeg kan godt huske, at jeg gjorde i børnehaven. Lange, slanke krigsskibe. Helt flade. Men da jeg blev lidt ældre, der begyndte jeg også at bygge. Jeg byggede blandt andet en helikopter, kan jeg huske. En stor helikopter, hvor jeg kunne være inde i. Og... Du byggede en helikopter, du kunne være inde i? Ja, med instrumentbræt og min... Jeg fik fra min fars arbejdsplads. Og jeg byggede også en brandbil, kan jeg huske, og jeg havde et legehus, som jeg brugte. Legede du med Lego? Ja, det gjorde jeg i mange år som barn. Hvad med dig, Bjarke? Legede du med Lego? Jamen, det gjorde jeg i den grad. Hvad byggede du af det? Jamen, altså, jeg tror, at det var også i høj grad, altså, jeg havde sådan et evigt igangværende projekt omkring sådan en by. Jeg havde sådan et kaffebord, jeg havde arvet fra mine bedsteforældre, og der var der altså ligesom altid den her enorme by i gang. Og så en gang imellem, så var den ligesom forstenet, og så måtte man ligesom rive nogle dele ned af den og bygge noget nyt op. Men når du i dag bygger rigtige huse, så kan man sige, så er det jo til rigtige mennesker, og ikke Lego-mennesker. Men hvis du skulle prøve at forklare, lad os nu sige, at de her to Lego-mennesker skulle bo i en af de bygninger, du tegner, ikke? Hvad er så vigtigt for dig? I forhold til, hvordan de kommer til at bo? Jamen altså, generelt så tror jeg, at den metode, vi arbejder efter, ligesom, det er, at vi prøver i virkeligheden at forestille os, hvordan kunne vi godt selv tænke os at bo. Og så
så tegner vi i virkeligheden husene til os selv, til vores gode venner og deres forældre og deres nevøer og så videre. Så det er på den måde, altså, og faktisk så bor jeg selv i et hus, jeg selv har tegnet, så jeg har også fået muligheden for ligesom at mærke på min egen krop, hvad det er, vi udsætter andre folk for. En anden ting, jeg kan huske fra min barndom, som jeg var meget fascineret af, som også lå på din tegnestue, det er den der... den der. Hvad er det for noget? Altså, det er en pinart, som er, det er sådan en masse søm, hvor at, som alle sammen er identiske, men de kan sådan set gengive en hvilken som helst tredimensionel form. Og vi har ligesom set den lidt som sådan et billede på... På den danske byggebranche, at efter 2. verdenskrig, der havde man en støtteordning. Altså Danmark skulle opbygges efter verdenskrigen. Og så gav man kun penge til byggeri, som brugte præfabrikerede betonelementer. Altså okay. Huse, hvor man ligesom lavede i virkeligheden Lego, og så satte det sammen til huse. Så man kan sige, de bygninger, som er blevet bygget i Danmark, er dybest set blevet bygget af store Lego-klodser. Præcis. Altså faktisk så er Danmark efter 2. verdenskrig har udviklet sig til et land, der er opført stort set kun af Lego-klodser. Så for nylig der er sådan lidt inspireret af den her pinart, og fordi at det er ligesom det udgangspunkt, vi har som arkitekter, det er, at vi er nødt til at lave noget, der kan laves med de her præfabrikerede betonelementer. Så lavede vi et hus, som vi besluttede nærmest skulle være sådan en form for ude til den danske byggeindustri. Som vi så har kaldt. Men er det her hus inspireret af den der med sømmene? Jamen, fordi hvis du forestiller dig, at det her er inde i København. Det ligger lige ved siden af Kødbyen. Du har Skelbækgade her og Sønder Boulevard. Mm-hmm. Og der skulle vi så forestille os sådan en blanding af butikker og arbejdspladser og boliger. Så i stedet for ligesom at måske tegne et eller andet skævt og spændende, eller at lave sådan en klassisk karré, så i stedet for ligesom forestille sig, at hele grunden var elastisk, og så hævet op, så der ligesom opstod sådan nogle bakker og dale. Men er det her et hus, du lige så godt kunne have bygget af Lego, da du var barn? Altså jeg ved ikke, om jeg byggede helt så avancerede ting i min barndom. Det har nok været lidt mere baseret på sådan en klassisk James Bond-skurk-villa. Mm-hmm. Men så er vi i virkeligheden ligesom, det er sådan en form for ode til den danske byggeindustri, så det består af en masse identiske felter, faktisk i alt nogle og tusind terrasser, som på forskellige niveauer danner enten sådan byrum, altså en form for plads her, måske sådan en form for amfiteater her, og så herop bliver det til lejligheder med private terrasser. Yeah. Morten, du interesserer dig meget for selv som billedkunstner at bygge i miniature, lave miniatyrverdener? Jamen, jeg synes, det er spændende. Hvorfor er det spændende? Det gør jeg, jeg synes, det er spændende, fordi at, altså, det, jeg har beskæftiget mig med, det har været fiktivt. Hvor det her, det er jo en model til noget, der skal realiseres. Og det har givet mig mulighed for at værne om... Men hvorfor kan du godt lide, at ting er miniature? Det er sådan en lille sluttet virkelighed, hvor jeg kan overskue alting. Jeg husker en gang, jeg fik lejlighed til at se The Grand Canyon. Og jeg havde en oplevelse af at kigge i min hånd, når jeg så de her linjer. De floder, der løb dernede. Så småt var det. Jeg kunne ligesom have et helt ørneblik over... Så du kunne overskue verden? Ja, jeg kunne i hvert fald overskue et landskab. Og det er også det, der er ved en model, at det er et slags landskab, så jeg kan orientere mig efter... Ja. Yes, det... Lad os lige prøve at se noget af det, du arbejder med. Så kan du lige vise det til Bjarke. Ja, det kunne være sjovt. Ja. Jamen, nu er det egentlig meget beskedent. Det, jeg har lavet, det er foreløbige møbler. Ja. Nu spildte jeg vand på bordet. Ja, det gør ikke noget. Hvor længe har du arbejdet med det der? Jamen, det har jeg gjort sådan i små ryg. Jeg har det sådan, at det skal gerne gøres, når jeg ligesom har en metode til det. Hvad er det der? Jamen, det er små caféborde. Jeg har fået lavet 12 styks. Og, hvordan har du lavet dem? Dem har jeg lavet af spinner. Altså, jeg er ude efter at finde... Spinner? Ja, i det her tilfælde er det tøjspinner. Okay. Men det, som jeg er ude efter, det er at finde små regulære former, som allerede er formet.
og så forsøger at sætte dem sammen på nye måder, i stedet for at forme noget selv. Og det er måske også lidt det samme, der er i Lego-princippet, ikke? Hvad er cafébordet lavet af? Det er lavet af en trækrog. Og et... Og sådan en fiskekrog? Ja, en fiskekrog. Og en trykknap. Og en almindelig plastikknap, som jeg har skåret hæften af ved. Og så et vandhane-rest. Åh, for sådan en fra en... Det er for en... postevand. Ja, sådan et landingsbatteri, ikke? Og så en slået knap i silke og ståltråd. Hvad skal det ende med at blive til? Jamen, jeg har jo en stor fiktiv vision om, at jeg er interesseret i at bygge interiørs, men også, jeg vil gerne bygge indenfra og ud, men jeg havde en vision om at bygge et, altså for at tage et, jeg vil gerne prøve at bygge et bordel. Okay. Altså, det kan lyde kontroverst, men det er egentlig som bare, det er et motiv, det er rent og skært motiv til at kunne få lov at brede mig i et fiktivt rum, som også har en poetisk kraft i sig. Jeg forestiller mig mere at komme udenom alt det, som der nu ligger i sammenhængende med et bordel. Men jeg kunne forestille mig, hvad med en klassisk Walt Disney? Hvordan vil han tegne hvordan vil et, man, bordel? Et bordel? Altså, hvordan vil det se ud? Det vil have karakter. Det har du aldrig tegnet, vel? Altså det er jo grænsen til at være højaktuelt, når man tænker på, at vores projekt der ligger i Skelbækgade. Ja, ja, det du viste før, ligger nede omkring Halmtorvet. Ja. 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 Jeg vil gerne bygge et luksusbordel, fordi det er meget, meget svært at finde noget arkitektur omkring, fordi det er altid en lyssky forretning, og det er noget, som er, det er ikke relevanteret. Hvad synes du om Mortens miniatyrverdener? Jamen, altså, det er meget sjovt, at vi arbejder jo selv en del med, at animere de modeller, vi laver, så for simpelthen at undersøge, hvordan kan man bebo de huse, vi tegner. Sådan så, altså, en stor del af det at være arkitekt altså, er faktisk at leve sig ind i, hvordan kan man bebo den her lejlighed. Man tegner simpelthen møbleringer og i modellerne. Vi er knap så sofistikeret med vores møbelteknik. Det er mest noget, der er foldet ud af metalplader, men alligevel... Ja, det er også en af pointerne ved det. Jeg vil gerne have noget detaljerigdom. Det er meget, meget, det synes jeg ikke, jeg sådan møder. Det er heller ikke noget, der kendetegner model, når det skal realiseres. Men når jeg skal holde det for et fiktivt niveau, så... Hvad har du mere med? Det her, det er jo så i en dåse fra Maxim's i Paris. Ja, det er chokoladedåse, men jeg har en ufærdig, skal jeg sige, jeg er ved at bygge en gammel, eller sådan en Regency-style seng. Timon, hvor lang tid bruger du på det her? Jamen, det bruger jeg jo den tid, det tager. Skal du se, jeg har lavet et lille hovedgær her. Den er jo ikke færdig. Jamen, det må jo tage oceaner og tid. Jamen, det er meget sjovt, fordi jeg finder materialer af... Skal du se, der skal der en baldakin på. Det bliver jo meget... det har en feminin karakter, eller en feminin udstråling også. Er det også fra bordellet? Ja. Jeg havde en vision om at bygge også nogle meget, meget høje senge, så man lå op under loftet og havde det samme udsyn over et rum, som vil svare til modellen der. Men lad os komme tilbage til Halmtorvet og Skelbækgade, den meget berømte gade, som jo er sådan... Ja. Den kender du godt, den gade, ikke? Ja, det er en forretningsgade. På Vesterbro. For København mennesker. Ja. Ja. Fordi nu havde vi en lille model af det, men i øjeblikket er der over en kvart million Lego-klodser på din tegnestue. Og nogle af dem er her. Og kan du lige bare kort fortælle, hvad det er, vi står og ser på nu? Det er over næsten 3 meter højt. Jamen altså, det er det her projekt, som vi er ved at projektere til Skelbækgade, som er sådan en form for, hvor man kan sige, at København er nogle gange blevet kaldt tårnenes by. Og det er fordi, at indtil sådan begyndelsen af forrige århundrede, begyndelsen af 1900-tallet, der tegnede arkitekter jo de her eventyrlige spir, du kender det fra Børsen og så videre. Men så efter at funktionalismen kom, betonelementerne kom, så er vores fantasi blevet reduceret til, at alle tårne, vi har lavet siden, det er sådan nogle firkantede kasser. Men jeg skal bare lige forstå, skal det her bygges i København? Jamen det er planen. Det arbejder vi med lige i øjeblikket. Det vil man kunne se fra din lejlighed? Ja, det vil man da garanteret kunne. Det er flot med de der toppe. Og tanken er sådan set, at du kombinerer sådan set rationaliteten og hensynet til de enkelte boliger, udsigter og dagslys, ja. Men med en silhuet og sådan, de her næsten københavnske spir,
som ikke er de her store firkantede monolitter, men som rent faktisk er sådan nogle slanke pyramider, befolket af terrasser og byliv. Nu startede vi med at tale om sådan helt almindelige legomænd, men ham, der står her, Batman. Det er Batman. Var det noget, du legede med, da du var lille? Jeg har været pænt interesseret i Batman, mest igennem tegneserier. Ja, og hans bil står nede på, er faktisk på vej mod Halmtorvet, ikke? Batmobilen er på vej mod, den kører Sønder Boulevard hen til Halmtorvet. Det er den, der er her. Hvorfor er Batman med på dit hus i København? Jamen, altså, man kan sige, tanken er jo sådan set, at når man er arkitekt, så skaber man på en eller anden måde rammerne om det liv, der er der. Men man bestemmer jo ikke, hvordan folk skal leve, og hvem der skal leve der. Så det gælder, altså meget af det, vi arbejder med, det er at prøve ligesom at lave nogle rammer, som åbner mulighed for en masse forskellige former for liv og forskellige livsformer. Altså for eksempel herovre, der har vi en amerikansk kunstner, der hedder WK Interact. Jeg har sådan et lille kamera, som jeg måske kan filme ham med. Og han står og ved at lave sådan en graffiti på væggen. Ja. Og faktisk den her model, den skal på en den skal herfra til en udstilling vi holder i New York i oktober. Og der har vi inviteret WK Interact over, der kommer han faktisk for at se sig selv i modellen. Så det vil sige, det er en legomand, som er en kopi af en rigtig graffiti maler. Præcis. Herover i et af lejlighederne. Der er to, der sidder og dyrker yoga. Det har jeg aldrig set legomænd gøre. Der er også nogen, der yoga. Elsker det. Hvad siger du, der er nogen? Nå, hvis vi kigger ind her, så kan man se, at det er to mænd, der ligger oven på hinanden. Det er det da ikke. Den ene er langhåret. Og den korthåret. Der er også nogen, der sidder og spiser. Og nedenunder er der nogen, der sidder og spiser. Hvordan ville du have det, Morten, med, at der var så meget glas i din lejlighed, og du ikke kunne gemme dig? Ja, altså udefra er det meget flot, men indenfra, der det vil også... Jamen, det tror jeg vil være lidt specielt for mig. Det er også, det bliver sikkert varmt også. Hvem bor i den øverste lejlighed? Godt spørgsmål. Det er jo ikke afgjort endnu, men... Altså, nu har vores to borgmestre har jo lanceret den her højhusstrategi. Ja. Så jeg kunne passende dedikere det her som en borgmesterlejlighed. Så kunne det være Buckingham Palace. Ja. På din tegnestue, der arbejder 80 mennesker. De er fra 22 forskellige lande. Og blandt andet Lightin, som står her, er fra Tyrkiet. You're from Turkey? Yeah, I am. You came from Turkey some weeks ago to work in Copenhagen? Yeah. Yeah. For BIK. I came for working in BIK, and before coming I didn't know that I will work in Lego. So okay. I've ruined every exactly. Childhood memory of her. So you're educated as an architect in Turkey? Yeah, I'm an architect. Came to Copenhagen and ended up playing with Lego. Yes, that's the story. Can you show us? There's a very romantic scene herover. Jeg er meget interesseret i en scene herover, hvor en brandmand. Ah, yeah. The fireman is giving some flowers to the girl he likes. En brandmand er ved at give en blomsterbuket. Til, han er ved at redde en pige ned fra et tag, so, tror jeg. Very nice story. Og her, der kan man se et supermarked. Jeg ved ikke, om man kan se det. Hvis vi bevæger ind. Er det ikke også et supermarked, som findes i New York, Bjarke? Jo, præcis. Vi har sådan, gået rundt og samlet sådan New York-butikker. Faktisk så har vi fået... Grimaldi's pizzeria til at levere pizzaer til vores åbning af udstillingen. Og så kan man så sige, det her er jo så Skelbækgade, der løber her. Og noget, man så bemærker i den her model, som ikke findes i den gade i virkeligheden i dag, det er jo så, det er en Ferrari-butik.
Det er faktisk fordi, at ham, en af investorerne bag projektet her, han har faktisk Ferrari i Danmark. Så en af mulighederne, vi arbejder med, det var, at der simpelthen kunne være en Ferrari-forretning i Skilbækgade. Mener du det? Præcis. Så tanken var simpelthen, at du kan komme kørende direkte fra Ferrari-butikken, og så ud til Dybelsbro, og så ud af motorvejen med... Ja, det er så kun 110 km i timen. Og der står også en Ferrari herinde. Så kan man komme til Rom på 5 timer. Ja, det er det. Og... Men når udsendelsen er slut i aften, så kommer Morten jo til at køre dig hjem igen, ligesom han gjorde sidst. Hvad synes du om ham som chauffør? Jeg synes, han gjorde et glimrende stykke arbejde her sidst. Jeg har intet at udsætte på hans talenter i den retning. Det er godt. Jeg har også modtaget køretimer. Det er jo lige præcis det, og det er også derfor, vi slutter her ved Ferrari-butikken, fordi det er utrolig vigtigt for os, at du, Morten, giver vores gæster den allerbedste komfort og sikkerhed. Ja. Og derfor har du her i vores sæsonpause fået nogle ekstra køretimer. Ja, det har jeg. Af racerkøren. Den fartgale bedste. Det er den mest kyndige. Racerkøren Torkel Thyring. Jeg tror faktisk, hvis jeg går tæt på med kameraet, at man kan se ham hernede. Og det er så dig, der står ved siden af Torkel Thyring. Ja, det var en fornøjelse at være med og få en tur. For ham mødte du i virkeligheden? Med en motorkyndig. Ja. Lad os lige se, hvad der skete, da du mødte ham i den virkelige verden. Godmorgen, Morten. Godmorgen. Er det Torkel? Hyggeligt at møde dig. Er det Torkel? Ja. Ja, goddag. Ja, og i lige måde, jeg kan forstå, at det er din bil, den der. Ja, hold da op. Det er noget at køre rundt i det der, hva'? Altså, Ferrari har jo altid været noget specielt. Jeg vil sige, jeg plejer at kalde det højere skolerit i automotivkunst. Men jeg kan forstå, at du er blevet sendt herned på en lille brush-up. Det er jeg. Jeg kører rundt den der Ford. Hvad er det? Gamle Econoline. Jamen altså, det er jo mig. Ja, den har fået et trafikeksem, kan jeg se rundt omkring. Ja, ja, det er også mig. Okay, men nu skal du se en grim en her. Det kan jeg heldigvis ikke tage. Den tager jeg ikke skylden for. Det er ikke din. Nej, det er ikke min. Og er der nogensinde nogen af dine gæster, der ligesom har været urolige for din fremfart? Nej, det vil jeg ikke sige. Det er de ikke. Altså, jeg har... De har tiltro. Ja, mit væsen, det er rimelig roligt. Der var en aften, hvor jeg skulle køre... Annette Røbke tilbage. Hun boede helt ude på landet. Okay. Der er ikke lys derude. Og der var du af vejen eller noget? Nej, det var jeg bakket ind i en gren, men jeg kunne da godt høre, at der var en hest, der rørte på sig. Hun havde... Nå, for pokker. Hvis det nu er, at det går godt i dag, Morten, ikke? Så synes jeg også, du skal have lov til at prøve det ultimative, som meget få mennesker får lov til i Danmark. Ikke? Du skal få lov at prøve at køre den her ned på banen. Sådan en 620 hestes Ferrari, den helt nye 599. Jeg kan jo se, at du er det, som man i England kalder a snappy dresser. A snappy dresser? Ja. Og jeg får selv lavet håndsyde skjorter i London, og skræddersyet habitter og den slags ting. Hvor går du hen og får det med? Habitterne, der er vi ude i... Det er de stand med disse. Det er Brioni. Brioni. Og Brioni går jeg ud. Tæller jeg mig ud fra, at du ved, hvad jeg er. Mm. Det er oprindeligt fra Milano, og så har de også en forretning i London, og der er de jo kommet siden 30'erne med Clark Gable og Gary Cooper osv. Det jeg skal vise dig senere det, vi kalder ideallinjen, som er det klassiske ballet ud i at køre hurtigt med biler. Ja. Det er ideallinjen. Ligesom hvis du ser skiløb. Jamen, jeg kan godt lide, at du krydser armen. Det skulle racer køre også sådan før i tiden. Når jeg siger til, så drejer du udenom de der gule. Nu drejer du til venstre. Nå, du er valgt til højre. Ja, okay. I trafik er det jo vigtigt, at når det er til venstre, så er det ikke til højre. Ja. sådan der. Afsted med det. Venstre. Og så lige ud. Og så til højre rundt igen. Ja, det er da meget godt. Okay. Godt se, det er en rigtig dårlig idé at have løse ting liggende i biler. Ja, det er det i hvert fald. Når man laver... Og det gælder også det, hvor man har sikkerhedssætter på. Ja, der skulle han jo have drejet lidt mere. Så det ved jeg, at Morten har jo altså ramt hernede nu. Prøv lige en gang til. Øvelse gør jo mester. Prøv lige en gang til. Kan du se den nu? Har vi rykket på spejlet?
Det bruger vi også i meget i racerløb, hvis man ikke har spejlene perfekt. Hvad kunne du tænke dig? Vil du ud af? Hvad kan du ikke se? Ej, du skal længere frem. Jeg skal ellers, længere frem. Ellers optimerer du ikke din mulighed. Og så lægger du rette rundt. Til venstre. Ej, til venstre. Til venstre, Morten. Til venstre. Du skal jo ind på plads nu. Ja, nå, men jeg har ikke rigtig... Ja. Ja. Ja, okay. Ja, den er faktisk endnu bedre end sidst. Nå, fordi godt. Du holder mere i midten mellem de to fiktive biler. Noget af det allervigtigste overhovedet, det er evnen til at koncentrere sig. Det er altid faldt mig nemt, lige fra jeg, i skolen og så videre. Så, altså, jeg kan lukke fuldstændig af, og det vil sige lukke alt andet ud og ikke lade sig influere af, hvad der foregår omkring en. Selvfølgelig være observant på det, men ikke lade sig influere af det. Altså, der er jo meget discount her i tilværelsen. Ikke? Der er alt for meget af det. Og det, jeg skal have derovre nu, det er ikke discount. Så prøv at sætte dig ind i læderstuen. Ja, og der er... Jeg kan slet ikke mærke noget af det. Jeg kan ikke mærke. Jeg kan kun høre det. Du kan høre 12 cylindre, der er gået i gang. Og 620 hester venter på, hvad vi har tænkt os at gøre ved dem. Vi har i aften haft over 250.000 Lego-klodser i studiet her i den 11. time. Og midt i programmet mødte vi Lajcan, som er fra Tyrkiet, blev uddannet arkitekt i Tyrkiet og kom til Danmark for at bygge en gigantisk model i Lego-klodser. Hun fortalte mig her under indslaget, at hun endnu ikke har turde fortælle sin mor og far, at hun endnu ikke arbejder som arkitekt, men i stedet for bare leger med byggeklodser. Lajcan, we have a tradition in this TV program where one of the guests say good night to the viewers, and I was wondering if you could say good night in Turkish. Yeah, of course. Yeah. I'll just explain the viewers. Okay. Og vi slutter i aften med at arkitekten Lajcan fra den by i Tyrkiet, hvor de smukkeste piger kommer fra, vil sige god nat. Bizi izleyen herkes sizlere selamlar. İyi akşamlar. Umarım programı çok beğenmişsinizdir. Kopenhag'a geldim ve çok güzel bir ofiste çalışıyorum. Çok muhteşem bir atmosfer var. Herkese selamlar. Thank you.